kontakter osv. Og så vil de blive ringet op og få tilbudt at få en test. Så vi kan være sikre på, at det altså har stoppet effektivt de smittekæder. Countries must isolate, test, treat and trace. Test, opsporing, isolation. Spørgsmålet er, virker det så? Får vi fat i kontakt til dem? Skal vi lige en tur forbi Aarhus? Hej, det er Emma. Hej Emma, det er Camilla Stampe fra Detektor på DR. Hej. Hej, forstyrrer jeg? Eller passer Nej, det? det er okay. Jeg talte tidligere på ugen med Emma, som i slutningen af juli var på weekendtur med omkring 75 medstuderende fra statskundskab på Aarhus Universitet. Kort efter turen begynder hun at føle sig syg. Jeg får symptomer